Kongens Fald for eksempel, ikke? Sidder der en eller anden dreng i puberteten. Hvorfor skal jeg læse den? Jo, har du lagt mærke til Den Danske Død? Hvad mener du? Jamen, skal vi ikke lige læse legenden igen, hvor ham der kvaksalder, man han snakker, mens ham den anden dør? Det er jo en munk, der finder en genvej til Gethsemane have, ikke? Og så går han mellem to søer og går over en bakke, går udenom en stor grøft, så kommer han to store bjerge, hvor han beder, så går han mellem dem gennem en dal, og så kan han endelig se Gethsemane have, og så siger man til, har du lagt mærke til, at det er en kvindekrop, han går på, og han kigger ned i fissen på hende? Står, har Johannes V. Jensen skrevet det? Ja, hvis man kigger ordentligt efter. Så, hvad hedder det? Så skal du lære at putte orme på krogen, du skal være god pædagog, du skal lære med lyst og liderlighed. Ikke? Tak skal du have, Knud Romer. Tak.